I forskriften f af x lige med ax plus b, så angiver konstantleddet b skæringspunktet med y-aksen. Det skal vi bevise. Herover i det tomme koordinatsystem har jeg indtegnet tre punkter. Hvert af de tre punkter har jo første koordinaten 0. Og det er det, vi udnytter i det her bevis. På y-aksen har alle punkter x-koordinaten 0. Så derfor kan vi gå op i vores funktionsudtryk og bare indsætte 0 på x's plads her og her og se, hvad der sker. Så i stedet for, at der står a gange x plus b, så er x'et jo skiftet ud med 0, så kommer der til at stå a gange 0 plus b. Og det er igen lige med 0 plus b. Det er fordi, at a gange 0, det er lige med 0. Og man kunne jo godt skrive 0 plus b, der er bare ingen grund til det, fordi at 0'et forsvinder. Så derfor er det bare b. Det vil altså være sådan, at når man udregner f af 0, så får man b. Og da det er ligegyldigt, hvad værdi a har, så vil det jo gælde for alle lineære funktioner, at de vil skære y-aksen i b.